Her, lige bag mig, i en bunke som den her, ender en stor del af de 45.000 tons fødevarer, som danske supermarkeder smider ud årligt. Butikkerne kasserer hver dag er fra frugt og grønt til kød og fisk, og det selvom man stadig kan lave en fin middag ud af det. Det er dog ikke alt, der ender her i bunken. Flere steder i landet bliver varerne nemlig fisket op af containerne, inden de når hertil. Oh, I love trash. Anything dirty. Oh, I love trash. Anything dirty or dingy or dusty. Anything ragged or rotten or rusty. De mennesker, der fisker skrald op af containerne, kaldes for skraldere. Der er ikke rigtig nogen officielle tal over, hvor mange skraldere der findes i Danmark. Men der findes flere Facebook-grupper med over 7.000 medlemmer, hvor folk deler ud af deres erfaringer. Et af de medlemmer er 23-årig Morten Abildgaard. Han er på vej ud for at skralde og gør det af en meget simpel grund. Det er fordi, at det mad, der bliver smidt ud af forretningen, det stadig er anvendeligt. Så synes jeg, det er smart, og det er økonomisk. Man sparer rigtig mange penge ved det. Så det er sådan en idé om, at der er ikke nogen grund til at smide mad ud, som man godt kan bruge stadigvæk. Morten har skraldet i 2 år. Altså, hvorfor begyndte du overhovedet? Jamen, altså jeg var nede ved en ven sen aften, som skraldede, og dem han boede med skraldede også. Og så tænkte jeg, det kunne jeg da også godt gøre. Så på vejen hjem, så stoppede jeg lige steder med sådan butikker for at se, om man kunne skralde der. Ja. Og så fandt jeg noget, og det var sådan, wow, kan jeg finde så meget? Og så siden der har jeg bare ikke kunne stoppe med det. Ja. Det er sådan en, jeg kan mærke, når man går herned af nu, så er det sådan lidt dragende, sådan lidt, hvad kan vi finde i aften? Er der noget, vi kan bruge? Er der en anden spændende, vi kan bruge til næste uge mad og sådan noget? Ja. Så der er sådan en spændingsmoment i det også. De krav, danske supermarkeder skal leve op til, gør det muligt for Morten og vennerne at hoppe i containeren. Kravene betyder blandt andet, at butikkerne må kassere varer på grund af fejl på emballagen. Vi vil altid have et spild, fordi der er nogle varer, der enten får en fejl, altså nogle stød, hvis det er frugt, noget emballage, der går i stykker eller andet. Eller så er der selvfølgelig også nogen, der overskrider sidste salgsdato eller mindst holdbare til. Så man kan sige, at den måde, vi finder de fødevarer, som vi er nødt til at kassere og smide ud som affald, jamen det er enten, hvis der er en fejl på varen, eller hvis de overskrider mindst holdbare til datoen. Men selvom nogle af de varer, man kan finde, ser fine ud, anbefaler fødevareteknolog Rudi Brandt, at man undgår at fiske mad op af containere. Han mener ligefrem, at det kan være sundhedsskadeligt. Det kan det godt være. Det vil jeg sige, det kan det sagtens være. Fordi man kan sige, så snart det ligger i en container, altså hvis det er pakket ud, så kan man jo ikke se, hvor gammelt det er. Plus der kan jo ske forurening fra andre levnedsmidler, der ligger ved siden af. Så det vil jeg i hvert fald i højeste grad ikke anbefale, at man gør. Oh, I love trash. Anything dirty or dingy. Det er ikke ulovligt at skralde, så længe containeren er frit tilgængelig, og der ikke er lås på. Men når først containeren står bag en indhegning, så er det ulovligt, og man risikerer at få en bøde. Men lad os se, om der er noget. Morten skralder altid sammen med sine 2 roommates, Niels og Liva. I dag skal Niels for første gang i containeren. Oh my god, fuck, der er meget i det. Nej. Der er meget, Niels. Hop ind. Det er meget overkommet på en første gang skralder det der. Men selvom mange af varerne kan spises, vil Morten ikke have alt med hjem. For eksempel lader han et bundt asparges ligge. Det er sjældent, man sådan bruger asparges. Den bruger jeg primært råt i det mad, jeg spiser. Ja. Og så synes jeg nu, jeg kunne se, at de kom fra Puerto Rico eller sådan noget, så det er sådan, når det ikke er dansk og sådan noget, så vil jeg hellere være. Fra den 13. december næste år får danske supermarkeder nye retningslinjer. Det betyder, at de må sælge varer, der har overskredet mindst holdbar datoen. Dansk Supermarkeds holdning til den ændrede lovgivning er, at den kommer vi selvfølgelig til at følge. Hvordan vi kommer til at implementere den om godt et år, når det træder i kraft, det har vi ikke helt på plads endnu, men det er klart, det handler om at få fundet en løsning, som er den bedste for kunderne. Altså få det gjort synligt, både hvad der er
varer, som er inden for mindst holdbarhedsdatoen, og også hvad for nogle varer, der har overskredet mindst holdbarhedsdatoen, men ikke sidste anvendelsesdato. Så en eller anden model, hvor det er nemt afkodeligt for forbrugerne. Morten hilser også forslaget velkommen, men det vil ikke ændre hans skraldevaner. Jeg tror stadig, jeg vil se, hvor meget man kan skralde stadigvæk. Det tror jeg. Fordi det er også noget, det er også sjovt at skralde, eller det er sådan lidt farligt også. På en eller anden punkt. Og det er klart også en del af det. Det er det her, hvad finder man den her gang? Bliver man opdaget? Er der andre mennesker og sådan noget? Det har også lidt at sige i spillet. Med aftenens fangst i hus begynder det hårde arbejde. Selvom klokken nærmer sig midnat, skal frugterne vaskes og sorteres, og gulerødderne skal skraldes i det lille studenterkøkken. Skræller man bare det her, ikke? Ja. Så fejler den jo ingenting indunder. Det er faktisk... Gulerødderne, så er det kun det yderste lag, der ser rimelig klamt ud. Ja. Og så er der jo fejler gulerødderne ingenting, og så kan man sagtens spise den alligevel. Efter det hårde arbejde er det tid til at smage på den søde del af aftenens fangst. Dejlig romkugle, Niels. Jeg har spist væsentligt dårlige romkugler. Ja, det vil jeg også mene, jeg har en gang før. Love in a trash